Jeg tror, at grunden til, at nogle børn ikke kan bo sammen med deres familier, kan være rigtig mange ting. Det kan både være, at de er født ind i en dårlig situation, rent økonomisk, eller psykisk eller fysisk. Nogle af de konsekvenser, et barn kan have, hvis de ikke opvokser i deres familie, kan være sådan noget som tilknytningsevner. At fordi det kan være, at der er en forælder, der har forladt dem, at de har svært med at så stole på andre og stole på, at de vil være der for dem, og de bliver hos en. Og der er jo mange ting, der kan gøre et barn utryg i en familie. Der er nogle gange, hvis der er rigtig mange børn, at de bliver glemt. I værste tilfælde er der nogen, der slår dem. Однажды жил одна семья, был мальчик, мама. И однажды папа умер из-за болезни рака. И потом у них не было ничего, потом они решили работать, его мама ушла в Россию. Если мама была, говоря, там, мы поступили так, она не могла бы работать здесь, там, не мог найти решение, он попал в депрессивную, стрессовую состояние, и вот из-за этого его появилось самоубийство, мысли такие. Из-за того, что он попал в стрессовую состояние, ему никто не помог. Көптөгөн себептердин ата-энеси көзөмөлсүз калат. Социалдык, экономикалык үй бүлөнүн абалынын негизинде ата-энелердин өз каалоосу менен ошо балдарын да ошо интернат типинде балдар мекемесине калтыруусу. Үй бүлө кодексинин жаңы долбоору иштелип чыккан министрлик тарабынан алдын алуу багытында иштелип чыккан. Бул бүгүнкү күндө үй бүлө кодекси коомдук талкуулоого илинип, тиешелүү министрлик ведомство менен макулдашуу процесси жүрүп жатат. Jeg tror, det har gjort rigtig meget godt, at jeg har haft 2 fædre, der har forstået mig rigtig godt. Det gik lidt tid. De ville gerne lære, og det var meget fedt at se, at de gerne ville det. De gerne ville have, at de kunne gøre ting bedre for mig. Jeg gik lidt tid, men så fik hele min familie hjælp.